Anden tager vi det roligt, der er de kun pistoler, og vi regner stærkt med de angriber. Tredje runde, der stormer vi bare igen. Sådan, Jack! Lækkert move! Sådan! Hvis du vil være noget inden for Counter-Strike, så skal du herover. Jeg dækker bagfra. Tag bomben, tag bomben. Der er pengepræmie på $150,000. Sådan, mand! Så vildt! Så sygt! They're considered one of the top contenders to win the tournament. Det bliver close call. Nej, for helvede da. Det bliver sgu fedt. Lige nu ikke også, der er ved at sove. Jeg vil sidde ned, så jeg glæder mig totalt meget til at komme op og flyve. Jeg er overhovedet ikke træt lige nu. Trip er alt for meget over til. Vi bliver sgu nødt til at klare os godt, seriøst. Det bliver med. Vi bliver nødt til i hvert fald at få nogle fede kampe, ellers så går jeg ned. Det skal sgu nok gå. Jeg har lidt sommerfugl i maven. Det er ligesom om jeg skal til eksamen, ikke? Og nu skal jeg sgu op og have 13-tal, så det, man ved, det bliver svært, ikke? Man ved, at man skal knokle for det, men det er vi også klar til. Det er ikke så meget turnering, jeg er nervøs for. Jeg glæder mig bare til at komme i gang. Ja. I første kamp, der skulle møde dem, der er seedet 61. Det er meget nice. Der har vi da en stor chance for at vinde i hvert fald. Eller komme videre. Det er helt klart min drøm at blive online gamer, professional gamer. I forhold til at blive færdig med handelsskolen, eller blive biolog, eller jeg ved ikke, hvad jeg vil blive. Ikke? Det er helt klart min drøm, altså. Ja, helt sikkert. Så altså, sige det lavt, dem vi skal møde. Men det er da godt nok. Hey, rom.com. Mine øjne ligner pistoler i sne, og jeg vil hjem. Skal vi jeg kan ikke knive med. Grab noget mad. SOA er et semi-professionelt Counter-Strike hold, der består af en gruppe mennesker, der har det til fælles, at de spiller Counter-Strike på eliteplan. Det vil sige, at vi ser det meget som en ret seriøs sportsgren, faktisk. Jo, vi finder Vi er simpelthen på vej til Dallas for at komme over og spille noget Counter-Strike, noget computerspil. Vi skal deltage til i VM. Så vi er simpelthen 6 mand afsted, 5 spillere og en manager. Så vi er sådan set klar til at skulle stige om flyet her om 10 minutter. Selvfølgelig. Så holder vi os væk fra alt det, der hedder alkohol og sådan noget. Så det gælder os alle sammen, fordi hvis jeg skal til at drikke, så kan det være, at de andre også vil til at drikke øl og sådan noget. Så det holder vi os sgu bare fingrene fra. Inden jeg sådan rigtig begyndte at spille computer, altså der var vi sgu i by 24/7 også. Der skulle vi ud og feste hele tiden, og altså, der var vi ude og drikke som andre normale mennesker gør hele tiden, ikke også? Og altså det er sådan noget med, at man laver nogle andre ting i sin hverdag. Altså der rendte jeg rundt sammen med markerne hele tiden i hverdagen også. Og gik og ventede på, at det blev weekend, så vi kunne komme ud og drikke os herrelam igen. Altså nu, der sidder vi faktisk bare og spiller i hverdagen og venter på, at det bliver weekend, så vi kan spille nogle officielle kampe i stedet for, ikke også? Men forskellen er bare, at man har ikke tømmermænd, når man vågner op dagen efter. Er det det? Nå, så må vi hellere få lettet fuserne. Der er virkelig styr på det her. Hvad laver Rom? Hvad? Rom, det ved jeg ikke. Han skulle med den. Før jeg begyndte at spille Counter-Strike, der gik jeg til fodbold og håndbold og badminton og tennis og juniorklub og ungdomsklub og alt, hvad jeg kunne komme til. Og så gik jeg så normalt i folkeskolen. Og så, jeg vil jo ikke sige, at det har ødelagt det hele, fordi det er bare en prioritering. Jeg har bare valgt at prioritere Counter-Strike i forhold til alle mulige andre sport og alle mulige andre venner. Og måske gå lige så meget i byen, som jeg gjorde før. Måske gå lige så meget op i skole, som jeg gjorde før. Det er bare en prioritering. Jeg har virkelig fundet noget, jeg virkelig godt kan lide. Og det er derfor, jeg bruger så meget tid på det simpelthen.
ankom til Regency Hotel i Dallas, som man nok må sige er rimelig stort. Seriøst, mand. Prøv lige at dyrke et hotel. Jeg vil trykke på telefonen. Tryk på den her telefon der. Nej, Jack. Helvede. Yeah, this is security. Is there a problem in the elevator? No, it's a mistake. Alright. Sorry. Er det den der skejler af? Tænk, hvis han der sad i security. Tænk, hvis det var en dansker, som forstår, hvad vi sagde. Her til selve turneringen, der skulle gerne deltage op til 2500 personer. Sådan over hele turneringen, det vil sige, at der er hurtigt en masse folk, der ryger ud af turneringen. Hvis du vil være noget inden for Counter-Strike, så skal du herover. Det bliver du simpelthen nødt til. Dem, der så deltager i selve hovedturneringen, det er så 64 hold af 5 mand. Det er jo 320 personer eller sådan noget. De hold, som ikke har, altså ikke har toppen af toppen, ikke som virkelig tror på, at de kan vinde, de tager ikke herover. Fra Malaysia, eller fra Filippinerne, eller fra Danmark, eller fra Sverige, altså. Det er virkelig for at vinde. Der er pengepræmie på $150,000, så det er jo, hvad er det, 1,3-1,4 millioner kroner. Jeg føler sig totalt klar. Altså, jeg er pumped. Jeg er ligeglad, altså. Det er det drejer sig om. Jeg er klar også personligt, det tror jeg også, vi alle sammen er, men jeg synes taktisk skulle vi godt lige have tweaked det lidt. Vi skulle have spillet lidt mere. For some, Counter-Strike is a game, but I guess to a lot of us, Counter-Strike is like a lifestyle. We play on average 8 hours a day, about 4 to 5 times a week. Great. Which structure? Counter-Strike is a big deal in my city. That's like pretty much all we talk about. We have put so much time and so much passion into the game that you cannot just give it up from one day to another. Hi. Gonna check in? Yeah. Så er jeg sgu klar. Skal vi ind og kigge lidt, eller hvad? I dropped out of college because I fucking played too much, because I played too much Counter-Strike. Love playing Counter-Strike. If you get paid to play a game like this, that's like the dream come true, man. Det er en meget fed messehal, men jeg synes, den er lidt lille. Medmindre de har nogle andre rum, vi skal spille Counter-Strike i, det ved jeg ikke. Det ser ud til, at det er derovre, vi skal spille. Fordi de står 5 og 5. Og så hvis vi skal spille der, hvor fanden vil det så have storskærmene henne? Det er jeg ikke lige helt med på, fordi hvis storskærmene skal være i nærheden af, det kan de heller ikke. Så de må næsten have nogle andre messehaller. When you look at baseball or soccer or any of the sports, they all had modest beginnings, and they had a division of people that took it seriously and moved it to the sport while people were playing in their backyards or not even knowing. It takes time. A sport takes time. Jeg tror, der er cirka en halv time til, vi skal ind og varme op. Så vi sidder bare lige og snakker om de sidste forberedelser, inden vi skal ind og spille. Det er bedre at bare hoppe ud i en deagle lige pludselig. En USB, der sidder på 5 meters afstand, kan ikke gøre en skid mod en deagle, hvis der hopper 2 mand ud med en deagle. Der er jeg uenig. Der er et hierarki i Sora, ikke? Og altså, det er sådan set mig, der står øverst der. Hvis han siger noget, så er det faktisk lov, ikke? Når vi spiller, så er alt det, han siger, det skal vi gøre, ikke? Det duer ikke, at vi sidder uenige under kamp. Hvis du køber en USB, så skal du gemme din flash, til de begynder at komme igennem porten. Ja, men det er også fint nok. Lad ham bare stå dernede. Hvis vi vælger bare at tage en normal metode. Altså, hvor vi det gør vi ikke. Hvorfor ikke? Det er da Jan, det er da aldrig nogensinde at gå på to. Sebastian, han er hele tiden den, der kommer med modspil til mig. Altså, hvis jeg laver en ny taktik, så sætter han hele tiden spørgsmålstegn ved den. Nogle gange er det fedt, når han sætter spørgsmålstegn ved den, fordi så får vi rettet de fejl, vi har. Andre gange, så kan jeg også score og blive lidt irriteret over det, ikke? Men altså, det er spillets regler, og det er nu det, der gør os til en god truppe, at vi har sådan lidt at være, ikke også? Og hvor min egen lillebror, han er den, der bare går og irriterer mig lidt hele tiden, ikke også? Ja, min bror, vi har sådan og spillet meget sammen, og kender hinanden. Altså, hvis jeg ved, Ebbe, han gør et eller andet, og så ved... Så altså, hvis Ebbe gør et eller andet, så ved jeg, hvad det er, han gør, og hvad det er, han vil med det. Men altså, det skal jo have knæp alle sammen alligevel. Nej, men du var ikke noget førende den her gang. Nej, det gør vi ikke. Altså. Nej, men det gjorde vi heller ikke i London, altså. Nej, men der gik det også helvede, så ikke? Ja. Problemet er, at vi har ikke spillet en kamp endnu, selvom vi skulle have spillet en kamp. Og den første klan, vi kommer til at møde, er Asiens bedste klan. Altså, vi skal til at ende af nu. Så vi skal lige vide, hvad også. Ses, gutter.
I know SOA, and I know they're a damn good team, and I know they're going to go far in this tournament. I know all the players more or less, and they're really good. They're going to be very competitive, and one of the teams to watch out for, definitely. They're considered one of the top contenders to win the tournament. They have a lot of respect from gamers worldwide. Heads or tails? Tails. Okay. You get to choose which side you want first. Okay. 2 minutes. Vil vi starte sammen? Vi kan starte som CT. Hvad? Hallo? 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 Ja. Vil vi ikke det? Kan du ringe over jer? Der sidder 2 asiatiske hold dernede. Jeg tror, det er de bagerste af dem. Nervous? No, not really. We played worse matches, much worse.